U21. Landstræner Niels Frederiksen opfordrer de nye spillere i truppen til at få vist sig godt frem i den kommende landsholdssamling. Niels Frederiksen udtog mandag truppen til de kommende kampe i marts mod Østrig og Georgien. Blandt de 22 spillere er tre mulige debutanter, da både Viborgs Sebastian John, Lyngbys Gustav Markussen og Andreas Skovgaard fra FC Nordsjælland er udtaget. Frederiksen ser gode perspektiver i alle spillere, som blandt andet er blevet udtaget, fordi de har spillet meget i starten af 2018. Det er tre spillere, som alle er taget ind, fordi de har blomstret op og er begyndt at få en masse spilletid på deres klubhold, siger Frederiksen til bold.dk og uddyber om de tre. Gustav har spillet fuldtid for Lyngby i deres 6 kampe i foråret, og jeg synes, at han har gjort det rigtig godt. Lyngby slider jo i det for tiden, men Gustav har formået at vise sig rigtig fint frem. Han kommer både med gode offensive aktioner, men arbejder samtidig stenhårdt, og det er godt at se. Andreas Skovgaard spillede ikke meget i efteråret, men er en talentfuld spiller, som nu begyndt at spille fast, og det gør ham selvfølgelig mere aktuel for os, men Sebastian ser ud til at have vundet målmandskampen i Viborg, hvilket er en fordel. Danmark spiller testkamp mod Østrig den 22. marts, inden holdet spiller EM-kvalekamp mod Georgien den 27. marts. Markussen, John og Skovgaard kan formentlig alle se frem til at få debut i kampen mod Østrig. Planen er, at alle får muligheden for at vise sig frem i træningskampen mod Østrig, og samtidig har vi en masse træninger, hvor de træder ind på lige vilkår med alle andre. De er nye, men de skal holde sig tilbage, og det er jeg også sikker på, at de ikke gør. Det er tre spillere, som kommer ind og erstatter nogen, som ikke rigtig får spilletid i øjeblikket. De er blevet udtaget, fordi vi mener, at de er dygtige nok, så de skal ind og byde sig til at vise sig frem, siger Frederiksen til bold.dk. Det danske U21 landshold fører gruppe 3 i EM-kvalifikationen med et enkelt point ned til Polen. Mikkel@bold.dk streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 5 dages gratis adgang.